Det er lækker sulten af at gå her. Synes jeg om slik? Ja, jeg blev lidt lækker sulten. Og jeg vil have noget slik nu, jeg vil gerne have noget lakrids. Og det jeg kan gøre, hvis jeg skal have noget lakrids, det er at jeg vil tage noget sandsyre. Skal ikke smage lige? Ja, meget med lakrids at gøre. Jeg kan tage det sandsyre. Og så har jeg sådan noget her, som jeg kan finde ud af, om det er en base, eller om det er en syre, eller hvad jeg er med at gøre. Den kan jeg så lige tage og smide ned til der, så kan jeg se, at det bliver garanteret rød. Der blev det meget rød, den der. Det var ikke. Når man har en base, eller hvis man har en syre, så kan man gøre den neutral ved at sætte noget base til. Og i det her tilfælde, så har jeg noget ammoniakvand. Og nu, det svære her, det er, at nu skulle jeg meget gerne opnå noget, som er neutralt. Og det vil sige, hjemme når jeg kommer derind, så skal jeg gerne have noget, som er inde i noget grønt-gult noget. Og det kan godt være lidt svært at ramme. Men jeg vil gøre et forsøg. Og det er stadigvæk meget, meget surt, så vi får lige lidt mere ammoniakvand. Nu vil jeg håbe egentlig, at ammoniakvand kommer ind. Kan jeg flytte dig? Fuck, han er en hat. Prøv lige på 2 gange nu. Hvad er det? Ja, se, så bliver det grønt, det vil sige lige nu, så er vi kommet ind til en neutral opløsning. Det vil sige en neutral opløsning, det vil sige, så er det egentlig ligesom noget vand, som kommer ud af vandhængen. Det jeg så kan gøre med det her, det er, at jeg kan sætte det hen på i mit stativ her. Så tager jeg lige min mælk her. Sådan her. Sådan her. Og så kan jeg simpelthen sætte den her på. Og så kan jeg begynde at tænde op her, og så kan jeg stå og koge på den. Og så til sidst så er alt det her fordampet i her. Og det der som er fordampet, det er bare ganske almindelig vand. Det der så er tilbage, der er der pulver tilbage. Og nu har jeg forberedt mig lidt, ligesom i tv-køkkenet. Det er sådan noget dejligt hvidt noget, som er her i. Og det hvide her pulver, som det kan jeg blande op med flormelis. Og så har jeg rent faktisk så har jeg noget salmiak, fordi det er et restprodukt, som det er et produkt, som kommer ud af, når jeg blander vores ammoniakvand og saltsyre, det er ammoniumklorid, og ammoniumklorid, det hedder også bare salmiak. Så det her, det er faktisk det er lidt sådan en fis spejlsums. Må jeg smage, Christian? Du må gerne komme op gang. Mor, må jeg gerne prøve? Prøv lige at superfinde en gang. Må jeg godt prøve? Christian? Jeg skal fandme ikke have noget til alle de her fingre. Men det kan jeg lige slås lidt med selv, fordi... Nu skal jeg bare stikke mig nogen. Dykkelig. Det smager brudt. Se, så er det sådan, at når man så bliver træt af selskabet efterhånden, så er det også et forsøg, man kan lave. Og der skal jeg lige genbruge vores fine stålbager her fra, som er sponsoreret fra Bønneordningen. Sofie!